Jeg hedder Ida Lermand, og jeg er FTR for Socialpædagogerne her i Kalundborg. Her i Kalundborg har vi selvfølgelig også mærket regeringens talrige nedskæringer. Det har vi taklet på den måde, efter vi selvfølgelig har sparet det, vi kunne sådan lige først, der var let at få fat i. Så er vi begyndt at tænke lidt anderledes, for vi kunne godt se, at det ikke var langtidsholdbart at bare blive ved med at skære. Så i stedet for, så har vi tænkt, hvordan kan vi vende det på hovedet, og vi er begyndt at arbejde med vores arbejdspladser og prøve at gøre dem til attraktive arbejdspladser. Vi arbejder med sygefravær og social kapital. Det gør vi samlet. Det har vi haft rimelig god succes med, og vi oplever, at vi på den led selvfølgelig også har kunne spare nogle penge, uden det gik ud over den socialpædagogiske indsats, og uden at det gik ud over vores kollegaer på den måde, at vi har undgået, at folk skulle afskediges. Vi har også arbejdet med andre indsatser i forhold til at skabe gode arbejdspladser. For eksempel har vi arbejdet med at lave en pensionsordning, så vores pædagoger kunne gå på nedsat tid og stadigvæk få fuld pensionsbetaling. Her i Kalundborg har vi også tænkt, at den socialpædagogiske indsats er meget afhængig af, at vi pædagoger hele tiden bliver opkvalificeret og får efteruddannelse. Det har vi snakket en hel del med vores politikere om og vores direktion om. Efter nogle år, hvor vi gentagne gange har snakket om det, er det lykkedes for os at overbevise vores politikere om, at det var en rigtig god idé. Så sidste år kom alle socialpædagoger her i Kalundborg Kommune på et grundkursus i neuropædagogik, samtidig med, at vi i de lokale udvalg arbejdede med, at vi kunne sende en lille gruppe socialpædagoger afsted på den store neuropædagogiske uddannelse. Og det gør vi stadigvæk, og jeg tror, at vi har fået omkring en 15-17 medarbejdere igennem indtil nu over de sidste 3 år, som har fået en bacheloruddannelse. Det lægger vi meget stor vægt på. Så arbejder vi også med, at vi hele tiden har kontakt til det politiske niveau, og at vi hele tiden har en rigtig god dialog med vores direktion. Det er noget, der kræver en stor samarbejdsevne og viljen til at ville. Vi arbejder også rigtig meget med kommunikation på den måde forstået, at vi arbejder rigtig meget efter vores medaftale og bruger den hele tiden også i vores måde at kommunikere med alle niveauer her i kommunen. Både vores medarbejdere, vores lokale chefer og vores direktion med direktørerne og vores politiske niveau. Vi gør det på den måde, at vi hele tiden prøver at få information op og ned gennem systemet. Vi gør det gennem vores TR og gennem vores AMR'er, det vil sige trivesamarbejdet. Og det har vi faktisk gjort i mange år her i kommunen, og det har vi stor glæde af. Men man skal selvfølgelig huske, og sådan er det jo altid, at ingen TR, FTR eller AMR eller institution eller organisation er stærkere end det svageste led. Det vil sige, at ingen TR er bedre end det medlemmerne gør dem til. Så husk endelig at deltage i medarbejdet med og hele tiden informere de repræsentanter, du har i det medarbejdssamarbejde. Fordi så får alle besked, og vi kan gøre noget ved det. Hvis vi ingenting får at vide, kan vi ikke gøre noget. Økonomiaftalen. Hvad betyder den nye økonomiaftale her i Kalundborg? Så vidt jeg kan se lige nu, betyder det, at man fra politisk hold har besluttet at kigge på nye boformer for vores udviklingshemmede borgere, efteruddannelse for samtlige socialpædagoger og udbygning af vores tilbud. Vi har i mange år sparet her i kommunen, og det skal vi selvfølgelig også fortsat givetvis gøre. Men vi prøver at gøre det på en sådan måde, så det ikke går ud over den socialpædagogiske indsats. Vi gør en indsats i forhold til indkøbsaftaler, fælles indkøbsaftaler, nedbringelse af sygefravær, forskellige andre tiltag, digitale tiltag, der kan gøre hverdagen lettere og dermed spare tid, for vi får hele tiden nye borgere,
Men der er jo ikke råd til at ansætte nye pædagoger, så der er nogle opgaver, vi skal have gjort på en anden måde.